kultur og fritid kommer ind på mange vinkler i vores hverdagsliv. Lige fra børnenes fritidsliv, men også vi voksnes kultur- og fritidsaktiviteter. Vi har over 500.000 besøgende om året på vores bibliotek. Vi har langt over 20.000 på vores museum. Der kommer et sted mellem 20.000 og 30.000 besøgende i vores idrætscenter. Så jeg tror simpelthen ikke, jeg kan komme i tanke om den borger i Hvidovre Kommune, som ikke har været i kontakt med kultur- og fritidsområdet på et eller andet tidspunkt. Sivsmuseet og Forskningsmuseet er Hvidovres kulturhistoriske museer. På Sivsmuseet der prøver vi igennem Sivs-aktiviteter og vores udstillinger at inspirere til at bryde grænser og frem for alt få mennesker til at gro. På Forskningsmuseet der vil vi værne om Hvidovres historie, vil give oplevelser igennem vores formidlingskoncept Historien i gaden, og så vil vi frem for alt også bruge historien dynamisk i den byudvikling, som vi jo løbende skal være igennem. Med et stort ord vil jeg sige, at vi er livsberigende. Man får lokal identitet, man får et sted at høre hjemme fra den lokalhistoriske vinkel. På Cirkusmuseet får man de her positive oplevelser. Fordi cirkus, det handler jo også om kreativitet, det handler om at ture, det handler om at ture fejle også, det handler om vedholdenhed, det handler om at finde sin egen måde at gøre tingene på og anerkende andres plads, også i cirkuset eller hos os i fægtesalen, hvor vi konkret laver vores cirkusaktiviteter. På Forskningsmuseet vil vi gerne arbejde med for eksempel sådan ting som digital byvandring. En ting, vi har lært under corona, det er, at vi godt kan nogle særlige ting på sociale medier, som der i høj grad er efterspurgt. Det vil vi godt videreudvikle på. På Cirkusmuseet, der vil vi gerne arbejde på, at vores varmecentral, dvs. Vores lagerbygning, bliver omdannet også til aktivitetsrum, så vi kan fastholde kvaliteten og fortsætte vores udvikling på museet. Vi vil også gerne kunne spille ind i flere sektorer i kommunen, fordi det her Cirkus, det kan noget særligt, og man kan bruge det så meget mere end det, vi gør i dag, men det kræver også samarbejde omkring det. Det allerbedste ved mit arbejde, det er, at jeg får lov til at arbejde professionelt med at give glæde og begejstring videre. For noget af det, vi arbejder rigtig meget med, det er læseglæde og læselyst. Så det her med, at man kan få lov til at åbne verden for andre mennesker, det er simpelthen helt fantastisk. Jeg er ansvarlig for Hvidovre Bibliotekerne, der består af to fysiske huse. Hvidovre Hovedbibliotek og Avedøre Bibliotek og Kulturhus. En hjemmeside, hvidovrebib.dk og en app. Biblioteket er indgangen til både en verden af kultur og oplevelser, men det er også indgangen til det offentlige Danmark. Vi er lidt en port, både til litteraturen og til kunsten og til videnskaben. Vi er tænkt som dem, der hjælper og guider videre. Og det er i hvert fald en af de ting, jeg håber, at folk er klar over. At hvis man er i tvivl, så kan man altid spørge på sit bibliotek. Vi er et lavintensivt mødested. Det er et rum i byen, det er bare overdækket. Altså det her er et af de få steder, hvor alle møder alle. Vi er et sted, hvor man godt kan komme bare og være, hvis man synes, det er rart, der er lidt liv omkring en. Vi er også et sted, hvor man kan sådan få en lille sludder, ligesom man kan i bussen. Og så er vi et sted, hvor man kan mødes om noget fælles tredje. Og det kan jo for eksempel være en bog på hylden. Eller det kan være til et arrangement, at man så falder lidt i snak med sidemanden. Så man kan sige, at det er ikke noget, vi arbejder målrettet med at facilitere, men det er noget, der let opstår i rummet. Og så er man med til at gøre rummene rare at være i. Altså det er en udfordring, at børn og unge ikke læser så meget, som de har gjort tidligere. Og at mange af dem opfatter læsning som noget, man gør af pligt, fordi man skal hen på skolen. Og vi vil jo rigtig gerne give børn og unge oplevelsen af, at det er fantastisk at læse. Vi vil gerne have, at de finder den der indre begejstring og glæde ved litteraturen. Og det håber vi rigtig meget, at vi får mulighed for at arbejde med de næste 4 år. Læseindsatser, fokus på læseglæde, både for børn, men jo også for voksne, fordi voksne faktisk også godt må finde begejstring i at læse en bog. Idræt skal for mig komme let. Hvis jeg har lyst til et tilbud, så skal den mulighed være der, og den skal kunne tilgås på bedste og nemmeste vis for brugere og borgere. Idrætten i Hvidovre Kommune, den dækker fuldstændig bredt. Fra ishockey til petanque til svømning til fodbold. Ja, nævn en sportsgren, og den,
den kan vi byde ind med. Vi er jo sat i verden for at tilgodese borgerne, brugerne, og sørge for at optimere faciliteterne hele tiden, så brugerne de har de bedste betingelser. Vi har fået etableret to udendørs træningsfaciliteter, et ved Frihedens Idrætscenter og et ved Avøre Idrætscenter. Og tanken med det er, at vi vil prøve at tilgodese brugerne af centret, den selvorganiserede idræt, og ikke mindst borgeren i Hvidovre Kommune, som kommer forbi og har lyst til at lave lidt træning, når de er ude at løbe. Jeg er rent faktisk rigtig stolt over at kunne være en del af det her. Der er seriøsitet bag det. Kommunen vil det, og vil brugere og borgere det bedste. Det er jeg stolt over sammen med medarbejderne at kunne være med til at løfte. Jeg ser kultur- og fritidsområdet i Hvidovre, og også som administration, vi egentlig har tre funktioner over for borgerne. Vi laver arrangementer direkte for borgerne, vi samskaber noget med borgerne, og så understøtter vi aktiviteter, som borgerne sig selv i sidste ende laver. Nu har jeg arbejdet inden for kultur- og fritidsområdet i Hvidovre Kommune i 20 år. Og det, der tænder mig og giver mig energi, det er mødet med de frivillige, mærk gejsten i deres engagement. PT ved vi, at mange af vores foreninger de har svært ved at rekruttere frivillige, både til bestyrelsesarbejde, men også til trænerfunktioner. Så det er i hvert fald noget af det, vi som kultur- og fritidsafdeling skal have fokus på at understøtte. Mine ambitioner er, at vi kan leve op til de ønsker, krav og forventninger, vores borgere i kommunen har til aktiviteter, både på kultur- og fritidslivet og understøtte det, men også at give vores borgere nogle oplevelser, som de måske ikke havde forventet og havde set komme.